gør det der, ikke? Det gik skide godt sidste gang, dem der er med. Det var super fedt, så det vil vi gerne prøve, at vi kan gøre i dag. Men i dag skal vi starte med et andet spil, et opvarmningsspil, som er en øvelse til det rigtige. Jeg har ikke styr på reglerne også. Hvordan var det, var? Der skal stå en cirkel, ikke? Og så vil jeg stille jer en cirkel, og så, når I står ved siden af, så skal jeg have en armslængde fra hinanden. Okay, Mads, du er for højt. Altså ikke dig. Sådan. Hvad er for meget? Ja, okay, vi skal længere herovre. Vi skal længere herovre. Så skal jeg også længere herovre. Sådan der. Cirka sådan der. Nej, fordi der er ikke. Ja. Jo, det er da godt. Det skal de jo. Skal jeg ikke have? Den der er lidt. Det er ligesom småkant. Og så skal jeg også stemme. Okay, det gælder om. Der er to, der starter i midten. Nu starter meget Mathias i midten. For at blive stille. Der er to bolde i spil. Du får den ene, der er med at kaste rundt med den, der er med Så meget Mathias, når vi er i midten, så skal vi fortælle jer, hvad I skal gøre, imens I prøver at kaste bolden rundt til hinanden, uden at vi når at fange den. Der er en regel. Det betyder, hvis nu jeg står her og kaster, man må ikke kaste så højt, at Mathias ikke kan fange. I må bare sidde ned ved jorden og sådan noget, men I må ikke kaste så højt, at han ikke kommer op og fange. Er I med på det? Yes. Så det er ligesom smartklap? Ja, det er ligesom smartklap, men der er en regel. Det er, at mig og Mathias, vi bestemmer, hvad I skal gøre, imens I kaster. Hvis vi nu for eksempel siger, I skal alle sammen ligge på ryggen. Så lægger jeg på ryggen. Hvad skal jeg så? Luksus. Skal I stå lidt på ryggen? Var det mig? Og så skal I ligge på ryggen alle sammen. Jeg bestemmer, det er der i midten, der bestemmer. Jeg vil sige, at jeg holde de 3 sekunder, så kasten til mig. Ja. Der er nogle fornuftige land, lige hvad man kan. August. Og Valmar, der var Kasper, hvor nu er det klar. Så hvis nu, at jeg gjorde, Valmar, du kaster, du prøver at kaste over, jeg gjorde dig. Så går meget Mathias ud, så går Valdemar ind. Så vælge. Og du vælger en, jeg skal med dig ind i midten. Og vi går rundt, men vi kan bare sammen. Og hvis I begynder at vælge den samme hele tiden, så vælger vi bare. Og så laver I, så der kommer en nye. Hallo? Når I kommer ind, når I får en nye, så laver I en ny regel. For eksempel skal stå og hoppe eller et eller andet, ikke? For eksempel. Har alle forstået reglerne? Er alle med på det? Hvem er det, Hvad skal vi sige? Man må godt løbe efter. Ja. Man må godt løbe efter. Men det var nemlig i midten også. Men pas på hinanden. Det skal ikke være sådan, at man slås om bolden. Det er et opvarmningssted. Det er et opvarmningssted. Vi skal bare gøre det her i 5-10 minutter. Yes, at hvis I nu siger noget, skal I så også gøre det? Nej, dem i midten skal ikke gøre det. De skal bare jagte bolden. De skal bare prøve at fange bolden. Ja? Jeg skal prøve. Skal vi prøve, hvor meget Mathias vi starter i midten? Jeg ved ikke, hvor Okay, jeg siger. De skal hoppe. I skal hoppe, imens I kaster den rundt. Og husk, hvis den bliver højere end os, så ryger man ind. Han vælger. Han vælger. Mads vælger. Hey, vent. Du siger vælge, hvad folk skal gøre. Okay. Kig Mads her. Okay. Og lige en anden regel. Jeg glemte at sige, man må ikke aflevere til sin sidemarker. Man skal aflevere til 2 fra en. Jeg kigger på min tærning. Du skal prøve at kigge på din kæreste meget som muligt. Er I klar?
det rigtige sted for. Mathias. Valdemar, hvad skal der ske? Hvad skal vi gøre? Du får lidt. Hold bolden i ro, mens. I skal kigge på os selv. Det lader os snart. Der varmet op i stedet for bevægelse. Vi skal ligge på maven. Ikke på maven. Og så... Kom nu! Skal vi sige, at det skal lave englehop? Ja, I skal lykkesæt. Christoffer, eller... Christoffer og Mads skal lave englehop. Englehop? Ja, det er ikke englehop. Det er Spejlemand. Vi skal dreje rundt imens I hænger. Det bestemmer det hos. Hvorfor? Spejlemand. Spejlemand. Her, Christoffer. Vi stopper. Det er mig, der
mere sådan. Fordi første gang vi var sådan. Det skal vi ikke gøre. Hvad synes I, der fungerer? Det fungerer rigtig godt. Det synes vi skal flere mænd op. Fordi I skal huske, når de andre scorer, så skal I bare have en mand, der står der, så skal bare løbe over den side, så kan I spille over den side. Den der får bare Ja, lige præcis, så måske ikke, der står derovre, resten står på den side. Det var på et tidspunkt, at jeg stod, hvor vi alle sammen var derovre. Der var nogle Ja, så spiller vi godt sammen, det med det. Og så, ja, husk at forsvare også. Det er godt. Var det godt, bare? Nå, hold! Okay, vent 2 sekunder. Ny vej. Og det er måske sidste runde. Du har ikke bolden. Du har den mere end 3 sekunder. Nej, det er Victor, jeg skal være til. Du tæller højt. 3, 2. Hvorfor skal I tage højt? Jeg kan ikke. Vi tæller, vi siger til, hvis der går for lang tid. Ja. Og skal vi skæppe? Nej, det skal ikke. Minutter og så et kvarter. Snart på 30. Ja.